Man bruger differentiering til at bestemme funktionernes maksimum og minimumspunkter, funktionernes monotoniforhold, optimering af funktionerne og meget andet. Kender man monotoniforholdene, har man en idé om, hvordan grafen ser ud, hvor man behøver at tegne den. Differentialregning gør det meget lettere at bestemme monotoniforholdene. At bestemme en funktions monotoniforhold svarer til at bestemme, i hvilke intervaller funktionen er voksende, og i hvilke den er aftagende. Så hvis f-mærke er under eller større end 0, så er den voksende. Hvis den er herovre, hvis f-mærke er mindre end 0, så er den aftagende. Og hvis den er lige med 0, som den er her, så er det så vores maksimum og vores minimum. Ekstrem er, når du vil finde maksimum og minimum, og nulpunkt er det sted på grafen, hvor grafen skærer x-aksen, som er her. Vendetangenten er der, hvor grafen skifter krumning. Det vil altså sige det punkt på grafen, hvor den skifter fra at være konveks til konkav til konveks. Det vil altså sige fra glad til sur til glad. Man kan bruge differentialregning til at bestemme en ligning for en tangent i et bestemt punkt på en funktion, og det gør man med denne ligning. Y er lig med a gange parentes x minus x0 i 0, parentes slut, plus y0. F-mærke er hældningskoefficienten for en tangent i et røringspunkt på grafen. F-dobbeltmærke er der, hvor der er størst stigning. Så her er den voksne, og her er den aftagende. F-dobbelmærke findes til at bruge vendetangent. Når man regner differentiation, er der nogle bestemte regler, man skal følge. For eksempel, hvis konstant regler, hvis man regner, hvis fx er lige med 3, så konstant er lige med 3, så vil f-mærke være lige med 0. Og derudover er det kun en del af regnestykket, og så har vi også ax, der skal regnes. For eksempel, hvis når man regner ax, hvis fx, det var 4x for eksempel, så vil man i f-mærke få 4, da man trækker x fra. Hvis vi tager regnestykkets fulde eksempel, vil det så give f x lige med, hvis vi så følger heroppe, så vil det være 4x plus 3. Og så vil det så give f-mærke. Det er så kun give 4, fordi vi skal tage konstanten fra, og vi skal tage x fra. Derudover gælder det så også en anden regnestykke, hvis vi snakker om potenser, altså i anden eller tredje. For eksempel, hvis vi tager f x er lige med x n her n. Det vi så gør, det er, hvis vi har for eksempel x i tredje, så tager vi sådan her. Den måde vi regner, det er, at vi tager tallet op i tredje, så kan vi tage tallet ned foran x, og så bagefter så minus, og vi 1 heroppe. Så det vil give det her eksempel. Hvilket så F af x lige med a x n bx c ja, mærke x er lige med 2a x plus b, og så er der f af x er lige med kvadratroden af x, ja, mærke x er lige med 1 af divideret med 2 kvadratroden af x, og så er der f mærke, eller f af x er lige med ln af x, og så er der f mærke x bliver til 1 divideret med x, og så er der f af x lige med ex bliver til f mærke x lige med ex, som er det samme. en graf skal funktionen være sammenhængende. For eksempel den her er sammenhængende, og den her er ikke sammenhængende.
Her har vi definitionen for et mærke, og dermed bestemmer hældningskoefficienten for en tangent i berøringspunktet graf. For at finde hældningskoefficienten for en tangent, skal vi finde forskellen mellem de to y-værdier, divideret med forskellen på de to x-værdier, også kaldt for delta y og delta x. Men det kræver 2 punkter, så derfor tegner vi en sekant ind på grafen. Vi kan starte med at finde hældningen for sekanten, hvor vi definerer punkterne først. Første punkt hedder x, og y-koordinaten hedder fx. Andet x-punkt hedder x plus delta x, det vil sige, at forskellen mellem de her to må hedde delta x. Og andet y-koordinat hedder f af x plus delta x. Så har vi så de punkter her, som vi så kan sætte ind i formen, så vi kan finde hældningen for sekanten, hvor vi så tager de to y-værdier her, og trækker fra hinanden, og de to x-værdier hernede, og trækker fra hinanden, så vi til sidst har ligningen her, f af x plus delta x minus f af x, divideret med delta x. Så har vi så alle punkterne herovre, så vi kan sætte ind i ligningen til at finde hældningen for sekanten. Først y-værdierne, som vi har herovre, så vi trækker fra hinanden, divideret med x-værdierne hernede. Og det giver så vores ligning herovre, f af x plus delta x minus f af x, er lige delta x, det er de to x'er her, går ud med hinanden. Vi skulle finde hældningen for tangenten og ikke for sekanten, så derfor kan vi så sige, at hvis delta x går mod 0, så vil sekanten give den samme hældning som tangenten har, og dermed kan vi så definere, at her, hvis delta x, altså grænseværdien, hvis den går mod 0, så er det den samme ligningsformel som ved sekanten. Og nu vil jeg så vise beviset, at fx er lige med ax plus b, giver f mærke x er lige med a. Og før fik vi defineret, at f mærke er lige med grænseværdien for delta x er gående mod 0. Det vil sige, at f parentes x plus delta x parentes slut minus parentes x parentes slut divideret med delta x. Nu sætter jeg det så ind i definitionen for et mærke og får og derefter ganger jeg så ind i parenteserne og får resultatet. Og AX går ud med hinanden, og B går ud med hinanden. Så derfor har jeg delta AX stående divideret med delta X. Og delta x går også ud med hinanden, og derfor kommer det til at stå a slut tilbage. Jeg bestemmer monotoniforhold og ekstremer og vender tangent af funktionen, som er her. Og så differentierer jeg så funktionen. Derefter sætter jeg så f-mærket lige med 0. Som ser sådan her ud. Nu skal jeg regne diskriminanten ud, hvor ligningen hedder b lige med b i anden minus 4 AC lige med 3 i anden minus 4 gange 3 minus 6 lige med 81. Derefter finder vi lønforholdene ved hjælp af ligningen, der hedder x lige med minus b plus minus kvadratroden
af v divideret med 2a, som så kommer til at hedde minus 3 plus minus kvadratet med 81 divideret med 2, 3. Og derfor bliver nulpunkterne så minus 2 og 1. Derefter finder jeg monotoniforholdene, altså hvordan den vokser og aftager. Så først finder jeg et tal, som er mellem, eller som er under minus 2. Så det sætter jeg her. Der er der for eksempel minus 3, og som så bliver 12. Så der er et tal imellem minus 2 og 1. Der har vi for eksempel 0, som så bliver minus 6. Og så et tal der over 1. Der har vi 2, som så også bliver 12. Derfor kan vi se, at grafen til start er voksende fra minus 1 til minus 2. Derefter er den faldende fra minus 2 til 1. Og til sidst er den stigende igen fra 1 til uendelig. Okay. For at beregne maksimum og minimum skal man bruge F-mærket. For at beregne y-koordinaternes maksimum og minimumpunkter sætter man minus 2 og 1 ind i x. For eksempel f minus 2, og det giver så 10, og det vil så sige parentes 2 og 10. Det vil så være helt rigtigt. Så beregne maksimum, så tager man så 1 og sætter ind i stedet for minus 2. Og det giver så minus 3 her. Så de parentes 1, kommer minus 3 her. Og nu vil jeg så differentiere f-mærke til f-dobbeltmærke, og det gør jeg således. F-dobbeltmærke lige med 6x plus 3 lige med 0, og det giver så 6x lige med minus 3, og det giver så et x lige med minus 0,5. Og nu sætter jeg så minus 0,5 ind på x's plads for at finde y. Og det gør jeg sådan. Lige med minus 0,5 tredje plus 1,5 6 og det bliver så lige med 3,25. Så derfor bliver punktet minus 0,5 og 3,25. Så jeg sender vendetangentspunktet ind i grafen, som er her. Spørgsmål 14. På en figur ses banen for et kuglestød indtegnet et koordinatsystem med enheden 1 meter på aksen. Kuglens bane kan beskrives således. Første spørgsmål lyder, bestem længden af kuglestødet, og andet spørgsmål er, bestem kuglens maksimale højde over jorden. Længden af kuglestødet må være afstanden fra x er lige med 0 til grafens skæringspunkt med x-aksen, og bestemmes ved at bestemme nulpunkterne for polynomium af andengradsfunktionen. Og det gør man ved at først at finde diskriminanten, som er d er lige med b i anden minus 4 AC, som så er 0,8 minus 4 gange minus 0,05 gange 2,3.
som giver 1,1. Så finder vi nulpunkterne ved nulpunktsformen, og det er minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2 gange a, som så er minus 0,8 plus minus kvadratroden af 1,1 divideret med 2 gange 0,05, og x1 det bliver 2,49, og x2 bliver lige med 18,49. Det vil sige, at længden på kuglestødet det må være 18,49 meter. For at finde kuglens maksimum skal jeg bruge ekstrema. Ved at bestemme ekstrema skal jeg løse ligningen f-mærke er lig med 0. Først så differentierer jeg og løser ligningen f-mærke er lig med 0. Det gør jeg således. Først differentierer jeg, så det bliver 0,1 x plus 0,1. Og nu vil jeg løse ligningen f-mærke er lig med 0. Så jeg starter med at skrive f-mærke er lig med 0. Og jeg løser den ved at gøre sådan her. Og derfor bliver x lig med 8. Nu har jeg så fundet afstanden vil blive 8 meter, og nu skal jeg så finde højden. Og det gør jeg ved at sætte 8 ind på x's plads op i ligningen. Så ligningen kommer til at se sådan her ud. Og det giver 5,5 meter. Så det vil sige, at maksimum er ved 5,5 meter.